Hej derude. Det er NHL Analyzer her, og i dag der skal vi analysere, hvordan draften den kommer til at få løbe med fuldstændig sikkerhed her i slut juni. Øhm, Når et hold bliver slået ud af slutspilskampen, så er det jo fuldstændig et spørgsmål om, hvordan man bedst gør sin hockeyklub bedre på lang sigt. Og der er draften, det er det helt afgørende værktøj. For det første, når man skal lave et pick som general manager, så er der altid nogle ting, man skal tage i betragtning. For det første har vi brug for at drafte alt efter vores behov som organisation. Hvor er vi stærke i systemet, hvor er vi svage. Eller om man skal drafte baseret på, hvad for en spiller, der er den bedst tilgængelige. De dygtigste GM's, de kan finde ud af at afveje de her to ting. For det er jo selvfølgelig ikke så simpelt. Hvis der er to spillere, der er lige gode, så bør man jo altid tage den, som der bedst passer ind i de organisationelle behov. Mens hvis der er stor forskel, så er det måske smartere at tage den bedste spiller overhovedet. Og så kan man altid flytte rundt på møblerne. To rigtig gode eksempler på de to forskellige drafting-strategier. Den første, Tampa Bay Lightning, en fremragende hockeyklub, vælger Slater Koekkoek, der er en forsvarsspiller, med det 10. Draft pick sidste år. Selvom der var meget dygtige angribere tilbage. Blandt andre Filip Forsberg, Mikhail Grigorenko, dygtige spillere. Men Tampa Bay Lightnings forsvar sejlede i en lang periode, så derfor så tager de selvfølgelig forsvarsspilleren. Med det andet første runde valg de havde, så tog de en målmand, et andet svaghedspunkt i systemet. Så det er to gode eksempler på, hvordan man drafter ud fra organisationelle behov. Det stik modsatte tendens, den så man, da Edmonton i samme draft valgte Nail Jakubov med det første valg. Nail Jakubov, han var givetvis den bedste spiller. Det vil vise sig i løbet af 10 år, om han nu også er det, men en vanvittig dygtig wing. Men Edmonton, de er meget stacked på frontsiden. De har mange dygtige unge angrebsspillere, og har måske ikke så meget forsvar, og heller ikke målmænd i systemet, for den sags skyld. Så der er spørgsmålet, om det var et klogt valg. Det bliver meget omdiskuteret. Men Edmonton har vurderet, at nej, Jakubov var så meget bedre end den bedste forsvarsspiller, Ryan Murray for eksempel, at det godt kunne betale sig at tage risikoen med ham. Det er jo ikke alle. Det er jo ikke så let for en general manager at vide, hvad for nogle behov hans organisation egentlig har. Og derfor så i det følgende her, så er det gradueret 1-3, hvad for nogle behov organisationen har. Et af det mest presserende behov, kan man sige. Det første valg, det tilhører Colorado, som der var så heldige at vinde lotteriet. Det var flot for dem, og der er ikke ret meget tvivl om, hvem de tager, selvom der er blevet skabt lidt spænding her på det sidste. De mangler i den grad forsvarsspillere, Colorado. De har stabile unge forsvarsspillere, Duncan Siemens, Tyson Barrie i systemet, men de har ikke noget flashy overhovedet. De mangler i højere grad center end wings og goaltenders. Især defensive center. Duchesne og Paul Stastny, der er relativt unge center, har de. Ryan O'Reilly, men det er alle sammen offensive center. De tager Seth Jones, det er der ingen tvivl om. Han er draftens klart dygtigste bak, og bliver af nogen beskrevet som et af de allerstørste talenter i mange år. Ham tager de. Det tror jeg ikke, der er tvivl om. Nummer 2. Florida Panthers tabte lotteriet, altså havde de nok også taget Seth Jones. De har i Florida mange dygtige center. De har en rigtig dygtig ung målmand i Jakob Markström. Men de mangler noget på forsvarssiden. De har taget Erik Goodbranson for 3 år siden med det tredje højeste draft pick. Men han har ikke udviklet sig helt, som man kunne håbe. Spørgsmålet er, om de tager en forsvarsspiller eller en wing. De er meget stærkere besat på centeren position gennem hele systemet, det er på de to ovenstående.
Men no, they don't. De tager Nathan McKinnon, som der er den dygtigste spiller næste efter Ted Jones i den her års draft. Han bliver sammenlignet med Steven Stamkos, som der jo er en kæmpe profil, må vi sige. Og Nathan McKinnon, tillykke. Du skal til Florida og have det varmt og dejligt i de næste mange år. Fremragende spiller. Tampa Bay Lightning, det er en kæmpe lotto-kupon, fordi at de ikke burde drafte så højt. De har et bedre trup, langt bedre trup end både Florida og Colorado, men har haft en frygtelig dårlig sæson, og derfor også sluttet med det tredje højeste draftvalg. Tampa Bay Lightning, de mangler forsvarsspillere. De har en dygtig offensiv bak i systemet, der hedder Mark Barberio. De har Slater Koekkoek som de to, men de mangler en stabil defensiv bak. Center mangler de, især noget størrelse på centerpositionen. De har Tyler Johnson, som der er en dygtig lille center, men de har ikke så meget fysisk styrke. Derudover så må vi sige, at Tampa Bay Lightning har et ret dybt system. De har to unge, dygtige målmænd, Vasilevski og Janus, og utrolig mange dygtige wingspillere. Men de mangler igen måske noget fysisk styrke på de positioner. De får en wing. Jonathan Drouin tager de fra Halifax. McKinnons gode ven og linjekammerat. Men det er en lotto-kupon, om Tampa Bay Lightning nu også tager Jonathan Drouin, for de har virkelig ikke behov for en let wing. Altså, de har meget mere brug for en fysisk wing, så det er sandsynligt, at de kommer til at tage Nichushkin, russeren. Det er også sandsynligt, at de vælger en bak, selvom det ville være lidt grotesk at bruge et så højt draftvalg på en bak, når Drouin er en særdeles talentfuld spiller, og sikkert vil gå som den første spiller i mange andre drafts end den her. Nummer 4, Nashville Predators. Hvad har de brug for? De har brug for en center. Først og fremmest har de brug for en center. De har lige traded, så de har fået Filip Forsberg, der er en ualmindelig dygtig wing. De har generelt en kultur for at lave fantastisk dygtige backs og målmænd i Nashville, men de mangler en franchise center, kan man sige. Wings, de mangler måske noget speed på wings. Deres forsvarsspillere lader måske også lidt tilbage at ønske. Til betragtning af, at Shea Weber ikke holder 10 år endnu. De tager Alexander Barkov fra Finland. Det tror jeg er et godt bud. Han er lige præcis en center, stor og stærk og meget, meget dygtig i det offensive spil. Samtidig med, at han er stabil i det defensive. Det er jo en af Nashvilles kerneværdier. Boom. Carolina Hurricanes. Det er også en lotto-kupon for mig at se. Først og fremmest så er de brug for forsvarsspillere, og især defensive forsvarsspillere. De har et væld af offensive forsvarsspillere. Justin Falk og Ryan Murphy, som der er meget dygtige. De er stærkt besat på angribersiden. Blandt andet Jeff Skinner er jo et lysende talent. Men det, at de mangler noget, det er altså på den defensive bakside, og det er det, der får dem til at vælge Donald Nurse, som der er en ualmindelig dygtig defensiv bak. Han bliver sammenlignet lidt med Shea Weber nogle gange, selvom han ikke er lige så flashy i det offensive spil. Men han vælger Carolina, tror jeg. Det vil være et meget fornuftigt valg af dem. Selvom der er dygtige offensive spillere tilbage i draften nu, så tror jeg, de tager bakken her, som der også Donald Nurse, hans rating er steget i løbet af hele året. Der er mange, der ser ham som en ret komplet tovejsspiller. Med det 6. valg, der har vi Calgary Flames, en af sæsonens, kan man sige, helt store historier, fordi at de startede full rebuild, kan man sige, traded deres bedste spiller, Jarome Iginla, for et første rundevalg og et par halvdygtige prospects. Det er spændende at se, hvad de tager med den her. Og for mig at se, så det de mangler mest i systemet, det er center. De har en rigtig dygtig ung wing i Berchi. De har et par middelmådige center, Backlund og Fallon. Men de mangler måske den der franchise center, og det er der en sandsynlighed for, at de kan få med det her pick. Calgary Flames har startet den her genopbygning for sent, hvis man spørger mig. Men det afholder dem ikke fra at vælge en ualmindelig dygtig svensker til centerpositionen med det 6. valg her.
De har også muligheden for at tage Sean Monahan, øh, ifølge den her mock draft, men Lindholm er en dygtigere spiller, og vil lave flere point i løbet af sin NHL-karriere, tror jeg. Og derfor så tager de ham. Selvom man ikke skal undervurdere kanadiske holds fuldstændig hæmningsløse fascination af unge kanadiske spillere, så tror jeg, at Calgary træffer det kloge valg her og tager den dygtigste spiller. Lindholm er dygtigere end Monahan offensivt set. Ham tager de. Edmonton Oilers, Calgarys ærkerivaler. I år, for en gang skyld, der har de jo ikke det allerførste valg i draften. Det er jo kanon godt for dem, må man sige. Der har været en form for fremskridt, selvom sæsonen må betegnes som en skuffelse. De kom jo ikke i slutspillet. Det var deres store mål. De mangler forsvar. De har alt, hvad hjertet kan begære af forwards. Men defensive backs ser det lidt sløjt ud med. De har en dygtig svensker, der hedder Oscar Kliffbom i systemet. Han er nok et år eller to fra at kunne rigtig gøre en forskel på NHL-niveau. De har Justin Schultz, en dygtig offensiv bak, men de mangler den der difference maker i forsvaret. Hvis der er noget Nurse er tilbage med det 7. valg, så tager de ham. Det tror jeg godt, vi kan forvente. Men det er han ikke, ifølge den her. Og i stedet for, så tager de Sean Monahan. En defensiv center, kan man sige, eller en tovejs center. Han kan også sagtens lave point, men han vil nok være et godt kompliment til de meget offensive forwards, wings, som Edmonton de har ophobet i tidens løb. Der Monahan, han er en mere komplet tovejsspiller, og kan formentlig ikke allerede nu gøre en forskel på Edmonton Oilers hold. Man må sige, Monahan, han vil være en perfekt tovejs eller anden kædecenter på sigt for Edmonton bag ved måske Ryan Nugent-Hopkins. Men det bliver spændende. Buffalo Sabres, de har ligesom Calgary startet den fuldstændige genopbygning i den her sæson. Og det de mangler i Buffalo, det er først og fremmest noget på kanterne. De havde 2 første rundevalg i sidste år, hvor de tog 2 center. Det er altid godt. Men de mangler noget kvalitet på wing-siden. De mangler måske også lidt i forsvaret bag ved Tyler Myers, som der er et stort talent. Han bliver også betalt for det. De har Mark Pysyk i systemet, men der er helt ærligt et stykke vej op til verdenstoppen for ham. De tager en russer, Valeri Nichushkin, som der er en fremragende hockeyspiller. Men der er den russiske faktor, kan man sige. Og derfor så bliver han ikke taget tidligere. Hvis han gør, så bliver det af Tampa Bay Lightning, tror jeg. Men i den her draft, der får han lov at glide helt til nummer 8. Og Buffalo Sabres, de bliver meget glade for at få ham. Han bliver beskrevet som en klon mellem Ovechkin og Malkin. Det er jo ikke helt dumt. Og de har jo også en russisk center i Grigorenko, han kan spille sammen med. Så det skal nok blive giftigt på sigt, hvis han ellers har lyst til at komme til Nordamerika og spille. Må ikke. Det 9. valg, det er meget spændende, hvad New Jersey de foretager sig her. For New Jersey, det har jo ikke noget første rundevalg til næste år. De mangler især noget på kanterne. De har et par dygtige center, måske ikke sådan franchise-center i Tedenby og Josefsson, 2 svenskere. Men de mangler noget på kanterne. De har Adam Larsson i forsvaret, der er fremragende. Dygtig til stort talent. Men de mangler noget, hvad kan man sige, kvalitet i systemet. Og derfor så tror jeg, de tager lidt et sats på det her pick her, og tager Hunter Shinkaruk, som der er en dygtig angrebsspiller. Han bliver beskrevet som en af de mest talentfulde overhovedet offensivt set, men han er måske ikke, han bliver kritiseret for at være for langsom. Det er nok en af grundene til, at han bliver taget her. Han kan blive en rigtig god spiller i NHL, men det er ikke sikkert. Han er sådan lidt mere en joker end mange af de foregående. Med det 10. valg, der har vi Dallas Stars, Philip Larsens hold. Og hvad har Dallas Stars lyst til? De mangler måske noget på wings. De mangler også nogle forsvarsspillere til at komplementere Philip Larsen og company. Og så mangler de måske også noget center. De har nogle rigtig dygtige unge målmænd i systemet. Jack Campbell for eksempel. Og et par dygtige center har de også i Jamie Benn og Radek Faksa. Men de tager en forsvarsspiller med det her valg. De tager Sadorov
som der er en kæmpemæssig mand. Og sammen med en anden ung bak, der hedder Oleksiak, så